indenfor. I dag der skal vi simpelthen ikke bage, vi skal lave en 10 must haves, og det er altså mine 10 favorit top yndlingsting, jeg har i mit køkken. Det kan være, at det giver dig noget inspiration til, hvad du skal ønske dig, og det kan også være, at du har det. Men nu vil jeg simpelthen guide dig igennem de 10 ting, jeg ikke kan leve uden. Spændende. Den første, jeg på ingen tænkelig måde kan leve uden, det er min røremaskine. Og min røremaskine er simpelthen min bedste ven i køkkenet. Det er min hjælpende hånd. Det er den, der gør, at jeg kan piske flødeskum samtidig med, at jeg kan stå og vende i en creme eller lave noget helt tredje med en håndmixer. Så jeg kan altså ikke leve uden min røremaskine, så derfor er den en 10 must have for mig. Så det var nummer 1. Nummer 2, jeg ikke kan leve uden i mit køkken, det er mit microplane jern. Det er et vanvittigt godt rivejern til at rive citron, appelsin, limeskal, alle sådan meget fine små ting, eller muskatnød, eller hvad ved jeg. Det er, for at sige det ud, åndssvagt godt, og det er altså ingen reklame. Jeg kan bare ikke leve uden den her. Den er vildt god. Nummer 3, jeg ikke kan leve uden, er min justerbare kagering. I stedet for at gå ud og investere i alle mulige springforme, så vil jeg personligt hellere anbefale jer at investere i nogle gode kageringe. Eventuelt de kageringe, hvor at der er angivet centimetermål på indersiden. Fordi på den måde, der kan du lave en springform på henholdsvis 17, 20, 18, 19, whatever. Alle former. Og tag den, der kan gå helt ned fra størrelse 14 og helt op til størrelse 30 cm i omkreds. Og så er det altså bare at lægge et stykke bagepapir på en bageplade, og så har du din egen springform. Og på den måde kan du også bedre støbe dine kager. Det er jo tit, at jeg støber noget inde i en kage. Og der giver det altså god mening at have sådan en her fætter. Den er jeg rigtig glad for. Surprise! Det kommer nok ikke bag på, at jeg heller ikke kan leve uden min silikoneform. Jeg bruger dem jo som sagt til mine musbomber, men jeg bruger dem altså i allerhøjeste grad også til at støbe chokolade og lave flødeboller og lave fyldte chokolader og lave sjov lir. De er simpelthen uundværlige, og jeg har faktisk også begyndt at synes, de er vanvittigt fede i det salte køkken. Så I like og kan ikke leve uden og har dem nærmest i alle størrelser, også i kæmpe store runde, hvor de er 16 cm i diameteren. Generelt silikoneform, også når det gælder til brød og til alt muligt andet. Jeg elsker silikoneform. Så på en fjerde plads, der kommer altså silikoneforme. En anden ting, jeg heller ikke kan leve uden, er det helt rigtige kageplads. Jeg ved godt, det kan være en lille smule svært at få fat på. Men det rigtige kageplads er altså stift, kan stå selv, laver ikke sådan en vidunderlig bølgekant på din kage, fordi det er sådan noget blødt noget. Du kan også lege med tempereret chokolade på det rigtige kageplads. Det er altså mit yndlings. Og igen, med alle de lagkager, jeg laver, så er det uundgåeligt i mit køkken at have det helt rigtige kageplads. Så det er, og husk, det kan altså godt genbruges. Så hvis du føler, det er lidt dyrt, men du kan faktisk godt bruge det rigtig mange gange, hvis du gør det grundigt rent hver gang. Du tager altså bare lige nogle af dem, men på en femte plads, der kommer mine udstikker. Jeg udstikker rigtig, rigtig mange ting, og særligt i den runde udgave, men lige så meget i den rillede udgave. Og jeg elsker faktisk både at have dem i plastik, men jeg har også en hel del i metal. Dem i metal er en smule bedre og kan gå gennem lidt hårdere ting, hvis du har lavet noget med nødder eller hvad ved jeg. Og særligt dem her med sådan et fikst håndtag, så du virkelig kan lægge kraft på. Men en femte plads udstikker, de er uundværlige for mig. Tyller. Kan ikke leve uden tyller. Det er totalt vigtigt. Selv en rund tylle, for du kan faktisk ikke klippe en sprøjtepose perfekt rundt. Så alle slags tyller. Og ikke mindst mit blomstersøm. Så tyller og blomstersøm, de må komme flot ind på en 6. plads. Sådan en vinklet kagespakke palette, som er sådan ikke, altså de er jo sådan lidt fleksible i det. Men at glatte overflade og glatte bunde og glatte chokolade og sparke alting ud med. På en 8. plads, eller ikke fordi det er nogen pladser, men ind nummer 8 kommer mine to yndlingskageruller.
Den her kagerulle er uden håndtag, og en jeg altid bruger. Grunden til, at jeg ikke er fan af håndtag, det er simpelthen fordi, at jeg føler, at man kan lægge for mange kræfter i, og det kan tit godt få mørter eller marcipan eller en bollevej til at revne. Så jeg kan faktisk helt godt lide, at der ikke kan lægges så mange kræfter, og den kraft, der kommer, den bliver lige fordelt. Så sådan en helt plain kagerulle, pølse, whatever. Men denne her kagerulle, den har en gummibelægning, silikonebelægning. Og den kan jeg vildt godt lide at bruge, når jeg arbejder med små marcipanudstikker, marcipanruser eller noget andet, hvor jeg ikke ønsker, at flormelis går ind og ødelægger selve konsistensen eller overfladen. Så på sidste plads, egentlig så kunne jeg lave den her op til 20-50, whatever jeg kunne, altså lave den virkelig, virkelig langt, fordi for mig er der ikke kun en 10 yndlingsting, for jeg er lidt afhængig af lidt af det hele. Men hvis jeg skulle vælge 10, så vil jeg sige en vanvittig god dejskraber, som for mig er blød, som kan bukke i det her led, så man kan skrabe ned på bundlinjen og lave flotte, blanke ganacher og meget andet. Jeg håber, at du kunne bruge mine 10-10 must-haves. Mine 10-10 must-haves. Svær sætning. Jeg håber, du kunne bruge det til noget, og at du måske kan ønske dig nogle af de her ting, som for mig er uundværlige. Og jeg laver meget gerne flere af de her must-haves eller andre ting. Så hvis I har noget, I vildt gerne vil se, eller I vildt gerne vil høre, så husk lige at skrive det ned i kommentarfeltet, for de fleste af jeres ønsker, de går faktisk i opfyld her på kanalen. Det tør jeg godt lidt at love. Subscribe kanalen, så ved du, hvornår der kommer noget næste gang, og ellers så har jeg ikke andet end at sige på gensyn, og dejligt, at du så med.